København har fået nye bycykler, skriver Politikken. Ovenikøbet med GPS og touchskærm og motor. Dem vil vi da meget gerne prøve. Men det er jo altid godt at være forberedt, så vi slår lige op på bycykler og København. Nå, hvad er nu det? Bycyklerne er lukket, står der. Ja, det var i hvert fald noget vrøvl. Nå, vi prøver lige igen. Citybike og København. Nå, stadig lukket, men der er da en henvisning til gobike.dk. Så det prøver vi lige. På gobike.dk er der den lækreste film om bycyklerne. Og man kan se, at man kan betale via abonnement, betalingskort, rejsekort eller mobiltelefon. Så det er jo helt perfekt. Og her foran rådhuset er vidunderet så. Billige kan man ikke kalde dem, de koster 50.000 kroner per styk. Men ak, der er kun to muligheder, brugernavn eller rejsekort. Man kan altså åbenbart ikke betale med mobiltelefonen, og man kan åbenbart heller ikke betale med kreditkort, og man kan slet ikke lave et brugernavn på stedet. Og rejsekortet, ja, det har vi altså ikke, så ikke nogen tur i dag. Lige nu opererer vi med et bycykelsystem, hvor prisen per bycykel er 48.000 per cykel. Og det er jo rigtig mange penge, når man ser på, hvad man ellers kunne have fået for 48.000 af velfærdsydelser. Så vi vil gerne have et bycykelsystem. Vi anerkender også, at det kan blive dyrt. Men vi er optaget af, at vi får mange bycykler, i stedet for få, der så er elektroniske og har en iPad og hvad der ellers er af voldsomme, synes jeg, ting på den her nye bycykel, som vi nu laver en test af. Men der er en vigtig information. Der er åbenbart også en anden hjemmeside, by-og-pendlercyklen.dk. Den må vi tage hjem og kigge på. Og her står det, sådan gør du. Det kan jo ikke være nemmere. Find din cykel på stationen og betal med det samme. Ja, det har vi jo altså prøvet, og det virkede ligesom ikke. Du kan gå ind på din computer og booke en cykel, står der. Ja, vi kan altså ikke se nogen steder, man kan gøre det. Man kan også oprette et abonnement, står der, men heller ikke det er der mulighed for fra denne hjemmeside. Man kan heller ikke lave et brugernavn til cyklerne. Bycyklerne vil mere fungere som et redskab for turisterne, ja. Så de kan opleve København på samme måde, som vi kan. Det kræver jo faktisk, at man har en cykel, hvis man rigtig skal lære København at kende. Og så håber vi også, at det nye system kan komme til at fungere som et redskab for pendlerne. Men det er lidt noget nyt. Det er lidt noget, som ingen andre byer har fokuseret på, det med at bruge bycyklerne som redskab for pendlerne. Mulighederne er ærligt talt ved at snævre lidt ind, men der er stadigvæk rejsekortet. Så vi låner et rejsekort og prøver igen. Hold det op mod venstre hjørne, står der. Travel card is not valid, skriver den. Men kortet er i brug hver dag og fungerer fint, så det er ikke rejsekortet, der er noget galt med. Så meget for bycyklen. Vi prøvede i 2 dage at komme ud og køre på den, men det lykkedes ikke. Så hvis man er turist i København og vil knække gåden om, hvordan man kommer ud og kører på bycyklen, skal man være ualmindelig smart. Det kan vide, at det handler om lokaldemokrati og åbent. Nej, men det er bare vores projekt som sådan. Vi skal sådan introducere de der forskellige ting, som man kan stemme på, som f.eks. bycykler. Så det er mere det, vi skal. Okay, nå, godt. Jeg håber, I kan bruge det. Tusind tak. Selv tak.